Tillykke. Jeg er bekymret. Men Isabella, da Elise har fået en time-out, får du nu endnu en chance. Fucking kill me. Og du er derfor stadig med i konkurrencen om at blive Danmarks næste topmodel. Tillykke. Fuck det. Okay, hvor fanden var næste der? Tillykke. Jeg kan sige det 1. april. Jeg tror bare, du skal komme her nu. Tak for nu, piger. Vi ses. Det er så godt. Det er nok den største overraskelse, jeg i mit liv har fået. Altså, den så jeg virkelig ikke komme. Det gjorde jeg fandme ikke. Wanna be on top. Nej, det kan jeg ikke. Leila, det er os to, der er kommet for sent. De andre er lige kørt. Er det det? Ja. Jeg kan ikke. Undskyld, jeg vil så gerne. Den gør ingenting, men det gør jeg til gengæld. Hey, det er sjovt! Sikke et menneske. Det kan godt være, at du i nogle situationer ligner Naomi Campbell, men du er ikke Naomi Campbell, så lad være med at opføre dig som Naomi Campbell. Du var den sidste, jeg havde regnet med, det skulle ske for. Vi skal have! Isabella! Jeg ved, jeg Wanna be on